Væskedepoterne til Lillebælt Halvmarathon er opbygget, så det er lettest muligt for alle at få væske undervejs. Under løbet bliver du adviseret om de 5 væskedepoter. 200 meter før depotet møder du et skilt, der fortæller dig, at du nærmer dig. Selve depotet er meget langt, så der er plads til alle. Der er udskænkning i begge sider. Depotet er opbygget for skudt. Det betyder, at du ikke skal krydse tværs over vejen for at komme ind og få væske. Fortsæt blot videre, og du møder nu depotet i din side. Depoterne har først et 20 meter langt bord med energidrik, og derefter et 20 meter langt bord med vand. Det er det samme i begge sider. Undgå derfor at klumpe sammen ved det første hjørne af depotet. Bordene er tydeligt markeret med store skilte.